Jeg hedder Safania Eriksen. Jeg var en del af sekretariatet, der havde den umulige opgave at organisere og løfte opgaven med Klimaforum. Og det var en udfordring. Det var sjovt. Den internationale deltagelse. Den 7. december, da Klimaforum startede, der var der mindst 255 organisationer, næsten 7.000 personer fra omkring 95 lande, der havde tilmeldt sig at deltage i Klimaforum. Da Klimaforum sluttede den 18. december, 12 dage efter, konkluderede vi, at omkring 50.000 mennesker havde været forbi DGI-byen og besøgt Klimaforum. Størstedelen af de folk var fra Europa. Vi kan se her, der er punkt og prikke for de her 7.000 mennesker, som havde registreret sig, hvor de kommer fra, og det er meget tydeligt, at der er en kæmpe klump der omkring Europa. Den internationale mobilisering var meget vigtig. Ideen var at skabe et forum, hvor folk fra hele verden kunne mødes og diskutere og give deres syn på klimaforandringerne, komme med deres løsningsforslag, fortælle, hvordan de oplever konsekvenserne af klimaforandringerne. Og så gjorde vi en særlig indsats for at invitere folk fra det globale syd. Fiskerfolk, oprindelige folk, det kvinder, alle folk fra det globale syd. Nå, bevægelseopbygning, det er vigtigt. Klimaforum var et vigtigt mødested for civilsamfundsorganisationer, og nye alliancer og samarbejder blev skabt på tværs af internationale og nationale, sociale, politiske, miljø- og klimabevægelser. Selvom COP15, som Jørgen sagde, ikke leverede en retfærdig og ambitiøs og ikke engang en bindende klimaaftale, så var København alligevel et inspirerende og skelsættende milepæl i kampen for klimaretfærdighed. Og en af de centrale resultater af Klimaforum var faktisk integration. Så det kan godt være, at der ikke kom en aftale i København, men det alternative Klimatopmødet formåede rent faktisk at lave en aftale, som 500 organisationer pt. Har underskrevet. Og man kan nå det nu her til udgangen af marts, kan man nå at skrive under. Deklarationens fokus er blandt andet System change, not climate change. Og det her motto, eller det her call-out for systemforandring, det viste sig at være et rigtig godt grundlag for bred mobilisering, og især inden for de bevægelser, der arbejder med klimaretfærdighed. Nå, Klimaforum er afviklet. Snart vil jeg være på måneder siden. Spørgsmålet er så, skal vi fortsætte? Og hvis vi skal fortsætte, om hvad skal vi så fortsætte? Klimaforum er en netværksorganiseret organisation, hvis man kan sige det. Vi har et dansk netværk bestående af 31 danske græsrodsorganisationer, som Stig sagde, det er de små. Vi har et internationalt netværk, der består af 63 internationale organisationer, blandt andet via Capacina, som er en kæmpe bondeorganisation, der har over 300 millioner medlemmer, det er simpelthen så grotesk. Der er noget at bygge videre på, og det er vigtigt. Forandring kommer nedefra. Hvad kan vi gøre? Vi snakker den videre organisering, PT, de tanker vi gør os. Vi har noget viden, den må vi give videre i forbindelse for eksempel med COP16 i Mexico. Skal der være et Klimaforum 10? Det vil jo være fantastisk. En anden ting, vi kan bygge videre på, det er arbejdet med deklarationen. Det kan både være internationalt, det kan også være nationalt. Det kan godt gøres meget mere konkret. Og så, som jeg synes, der er det mest interessante, som vi snakker om, PT, det er at danne et græsrodsnetværk for bæredygtig omstilling på basis af Klimaforums danske netværk, hvis idégrundlag eventuelt kan baseres på deklarationen.
Alt det her er tanker og idéer, som endnu ikke har rodfæstet sig. Men hvis I vil være med til at gøre nogle tanker om det her, være med i den fremtidige proces, være med til at skabe den her bæredygtige omstilling, som det kræver, være med til at tro på systemforandring, at det er det, der skal til, så kom med til Klimaforums næste netværksmøde den 25. februar 19 til 21.30. Vi har ikke fundet et sted endnu, det bliver måske på Vesterbro. Men hvis I er interesseret, så send mig en e-mail, og så skal jeg nok fortælle jer, hvordan og hvorledes. Ja, og så kan I besøge os her. Hvis jeg sådan skal trække den lidt hårdt op, så kan man sige, at sådan resultatet af COP15 var, at verdens magthavere erklærede krig mod verdens befolkning. Det er måske sådan lidt at trække den hårdt op, men altså, hvis man kigger på, hvad konsekvenserne er, og som ligesom er blevet renset teknisk op af både Jørgen Sten og de andre indlæg, der har været, så er det i realiteten det, der sker. Altså, delay kills var Oxfams sådan ligesom slogan op til topmødet, og det der er sket i København, det er delay, så det gør noget, ikke? Men den anden side af det er jo også, som også de andre har været inde på, at det er der faktisk mange, der ikke vil finde sig i. Og på den måde kan man sige, at havde vi ikke haft Klimaforum, havde vi ikke haft demonstrationen 12. december, havde vi ikke haft nogle af de andre aktiviteter, der foregår under Klimaforum, så kunne vi sidde i dag og sidde og jammer og ikke ligesom komme ud over jammer. Det vi kan i dag, det er, at vi faktisk også kan pege på, hvad er et håb, og det synes jeg har været rigtig dejligt at høre. Det har alle de andre indlæg også ligesom været inde på. Ikke? Men der er jo den meget enkle konklusion at drage ud af det her, at vi får ikke nogen løsninger, hvis ikke vi får ikke nogen løsninger fra politikerne, og vi får slet ikke nogen løsninger fra politikerne, medmindre at vi er i stand til at opbygge en bevægelse, som kan lægge et massivt pres på den. Og det er sådan lidt det, jeg vil prøve at sige lidt om, og det er lidt utaknemmeligt, ikke? At det er rigtig svært at se, hvad er det, skal man sige, hvad er det præcise, hvad er det konkrete krav. Og jeg tror også, ligesom jeg vil sige på forhånd, at jeg har ikke, kan man sige, de vise sten på det her. Jeg tror, det er ligesom også Stig og Safania var inde på, en proces, hvor vi er nødt til ligesom at kan man sige, sætte gang i diskussioner, sætte gang i nogle projekter, som vi kan sammen. Fordi hvis der er én ting, der gik igennem på vores opsamlingsmøde, så var det meget det der med, vi kan meget mere sammen, end vi kan hver for sig. Der er jo ingen af de organisationer, som stod bag Klimaforum for eksempel, der hver især vi kunne have organiseret det. Der er ingen af de organisationer, som stod bag demonstrationen 12. december, som hver især kunne have gjort den forskel. Og det tror jeg er noget, vi skal blive ved med at minde hinanden om, fordi når der nu ikke ligesom er et eller andet stort topmøde, eller der er en stor demonstration, eller noget andet, sådan, som automatisk skaber den, der tvinger os til at samarbejde, fordi det var i høj grad også det, der skete, ikke? Altså at den tøven, der var fra nogle organisationers side, altså sådan som man kom tættere på, altså jeg mærkede det sådan meget i starten af december, der skiftede løb af 14 dage fra sådan der omkring 1. til 15. december, var det, at de gik op for, hey, det er snart, det er nu, det skal ske, og vi kan ikke bare sidde og hygge vores egen kartoffel, vi er nødt til at gå ind i det her, og så give den fuld skrue, ikke? Men når den ikke er der automatisk, så er vi nødt til at minde hinanden om det, at vi faktisk kunne nogle ting, og vi kunne nogle ting, som gør, at vi kan stå i dag og faktisk have et håb. Men jeg tror også, det er lidt vigtigt at prøve måske at sådan lidt dele lidt op, hvad er det så, der er anderledes nu, altså hvad er det nyt efter København? Den første ting, tror jeg, det er, at kan man sige, der er mange flere, der er klar over overhovedet, at det er en klimakrise, eller en klimatrussel, eller hvad vi nu vælger at kalde det. Det er en proces, som har været i gang, kan man sige, i en periode. Hvis vi bare kigger et år tilbage før topmødet, så var vi med til at arrangere en demonstration på den globale aktionsdag i forbindelse med COP14 i Polen. Og der deltog vel i København 500-600 mennesker. Det var vi ikke helt tilfredse med, men vi var godt klar over, at der ikke ville komme 5-6.000. Da vi kom til 12. december om morgenen, da jeg tog hjemmefra, så sagde jeg 30.000, så er det fint, så er det godt, så er det ikke ligesom en fiasko. Vi kunne ikke vide noget om det.
at der kommer 3 gange så mange, ikke? Altså, på den måde blev det helt overvældende, ikke? Men det her spring, det er sket på et år, ikke? Selvfølgelig er forholdene og andre, når der er topmøde, men alligevel, og selvfølgelig kommer der mange udefra, men altså, hvis vi siger et slag på tasken, at halvdelen af de 100.000 er kommet fra Danmark, det tror jeg er meget realistisk. Så snakker vi alligevel om størrelsesorden 50.000 mennesker, der faktisk har været på gaden i en samlet manifestation imod, kan man sige, det politiske system, fordi det var det jo kommet til. Selvom, kan man sige, mange af NGO'erne ligesom havde, jamen vi skal understøtte processen og bla bla bla, ikke? Så var realiteten jo, at da vi kom til den 12. december, så begyndte det at blive meget tydeligt, at den proces ikke ligger nogen vej hen. Så derfor var det i realiteten, at folk, som egentlig startede ud med at sige, at vi skal understøtte processen, ender op med at sige, at vi er nødt til at være store og stærke for at ligesom overhovedet at presse politikerne. Ikke? Og det er et skridt. Det er et vigtigt, enormt vigtigt skridt, tror jeg. Så der er langt flere, der er opmærksom på det. Der er langt flere, som også vil gøre nogle ting i forhold til det. Det andet ting, det er, tror jeg, på den indholdsmæssige side, som også Safania var inde på, omkring begrebet klimaretfærdighed, er et nyt ord i Danmark i realiteten. Ikke? Altså i hele 2009 frem til topmødet, så kendte man det som climate justice. I dag bruger vi ordet klimaretfærdighed. Kan man sige, langt flere bruger ordet klimaretfærdighed, fordi det er blevet, kan man sige, det var et af de skift, som skete under topmødet, at kan man sige, at det gik fra at være kan man sige, nørdsprog, ikke? Reduktionsrater, og vi har haft en del af dem her lidt tidligere, ikke? Og alle de her ting, at det var noget, som var for hvad skal man sige det, nørder og klimafreaks, eller miljøfreaks, eller hvad vi vil kalde det, ikke? Til at, kan man sige, at det bliver et socialt spørgsmål. Og det tror jeg meget, man kan tage Klimaforum for i virkeligheden, fordi at Klimaforum var der, hvor man ligesom kunne gå hen, og så faktisk få de billeder, få levende mennesker til at fortælle, hvad betyder ikke kun klimaforandringer, men også de tiltag, som regeringer har gjort, for eksempel med biobrændsel og alle de andre ting. Alle de ting, som, altså ordet tjæresand for eksempel, var ikke et ord, som var inde i min sådan bevidsthed. Jeg havde godt nok hørt om det, men det var ikke inde i min bevidsthed. Men efter Klimaforum, så er rigtig mange, der er blevet chokeret over mange af de ting, der sker for eksempel i Canada omkring de her ting. Men hele den rovdrift på naturen, og jeg skal nok lade være med at gentage hele Klimaforum-programmet, men i realiteten, altså mange af de ting, kan man sige, har givet en bevidsthedsudvidelse hos rigtig mange af os, om at det her, det er ikke bare noget teknisk, det er ikke bare noget, hvor måske nu skulle dreje på nogle knapper. Det er faktisk en kamp om, hvem har retten til jorden, hvem har retten til kloden, hvem har retten til en fremtid. Så på den måde så er, kan man sige, begrebet klimaretfærdighed blevet en meget afgørende central del af det. Den her jeg går med, det er vist fra Climate Justice Action, men i virkeligheden så har jeg et badge fra Folkekirkens Dødhjælp, som også siger Climate Justice. Time for Climate Justice, tror jeg, den her. Et flot badge. Altså, det siger lidt om spændvidden i, at begrebet klimaretfærdighed faktisk rækker ret vidt. Så kan man selvfølgelig diskutere indhold i, hvad det skal så betyde, men det er jo stadigvæk et kæmpe stort fremskridt, at man faktisk kan diskutere inden for en meget bred ramme på en mere avanceret dagsorden end den rent teknisk. Den tredje ting, som jeg vil sige, der er sket, det er, ja, det er sådan set det, jeg er lidt indledt med, det der med at sige, at en bevægelse er ved at blive født. Nogen siger, at en bevægelse er født. Det er sådan lidt mere min jyske baggrund, så lidt igennem. En bevægelse er ved at blive født. Nemlig i kraft af, at vi har vist, at vi faktisk kan samarbejde på kryds og tværs. Og det vil jeg vende lidt tilbage til. Men jeg tror, det er lidt vigtigt at sige, at vi ligesom erkender, at der faktisk er sket et spring i kan man sige, den civile samfund til, jeg ved ikke, der må findes et andet ord på det der forfærdelige udtryk, ikke? Men kan man sige, der er sket en udvikling, som er sket som et spring i løbet af kan man sige, forberedelsen og under selve klimatopmødet. Og det giver os nogle lidt andre muligheder. Jeg tror, det er lidt vigtigt, at vi diskuterer det og prøver at sætte ord på det. Men hvis nu vi så ligesom springer væk fra, kan man sige, hvordan vi kommer meget konkret videre herfra og nu, og så til, hvad er det egentlig, vi står overfor, hvad er det udfordring, vi står overfor, så synes jeg, at der lidt er to spor. Fordi vi står med det paradoks, at på den ene side, så er der behov for en global klimaaftale, hvis det er, at vi skal sikre, at verden ikke går fra klimakrise eller klimatrussel til klimakatastrofe. Så på den måde er vi nødt til at
holde fast i, at en eller anden grad af fokus på, kan man sige, den globale proces og den globale aftaleproces, hvad man skal kalde det. På den anden side kan man sige, aftale eller ej, så skal de konkrete de konkrete CO2-reduktioner skal altså foretages i de enkelte lande. De skal foretages her. De skal foretages i vores nabolande. Så det vil jeg prøve ligesom at sige, det er, at vi har det paradoks, at vi på den ene side har behov for en global aftale. Det er der ingen tvivl om, vi har. På den anden side, så skal de konkrete reduktioner, så skal de nødvendigvis jo ske i en national kontekst, EU-kontekst eller whatever, men de skal jo, kan man sige, de er jo meget konkrete, kan man sige. Bliver kulkraftværkerne stoppet og erstattet af vedvarende energi, eller gør de ikke? Det er jo, kan man sige, sæt en konkret beslutning. Og der tror jeg lidt, at man må sige, at vi er nødt til at skifte vægten. Altså frem til Københavnsområdet, alle miljøorganisationer, klimaorganisationer, whatever, alle havde fokus på København, og det var et globalt fænomen. Mindre i det, skal man sige, det globale syd måske, men i hvert fald i det globale nord, der var det sådan, altså, det var det, der var fokus. Hvor jeg tror, at vi er nødt til at sige, ja, vi skal holde fast i og presse på for en global aftale, men vi skal også sige, at aftale eller ej, så skal der ske konkrete reduktioner i de enkelte lande, og det er vi nødt til at sætte kampagner i værk for. Og jeg tror lidt, altså noget der bliver en udfordring, også for nogle af os. Altså jeg kommer selv fra klimabevægelsen, ikke? Så vi har været meget nørdet, og vi er det måske også stadig, hvis der er nogen, der ligesom trigger os til at blive det. Men altså vi er nødt til at også ligesom at prøve at formulere det ind i, hvad betyder de her så af konkrete krav, for eksempel til den danske regering, eller til hvem man nu ellers vil rette det imod. Man kan også tage tik-tik-tik-kampagnen, som var, kan man sige, de store internationale NGO'ers sådan flagskibskampagne, eller 350 et år, ikke? Altså selve begrebet 350 et år har gjort rigtig meget for at skabe bevidsthed, men altså det er også en nørdbegreb et eller andet sted, ikke? Altså det siger ikke noget om, hvad er det så, kan man sige, hvad er de sådan konkrete tiltag, der skal til for at holde niveauet under de 350 ppm, ikke? Tik, altså jeg var sådan på sms, deres Twitter under topmødet, ikke? Og både på 350 og tik, og de var stort set appeller til politikerne, nu må I gøre, nu må I tage sammen, og vi laver nogle stearinlyser, eller vi laver et eller andet, ikke? Og så meget, der var meget imponerende, altså det var utrolig mange mennesker, de faktisk blev aktiveret på den her måde, men samtidig, så kan man sige, når man så spurgte nogle af dem, der var involveret i det individuelt, så var de jo godt klar over, at der skulle noget mere til end bare det, ikke? Fordi vi kommer til at snakke om, hvad er det, vi egentlig er op imod. Problemet er, at vi ikke bare er op imod vanetænkning, vi er også op imod, kan man sige, økonomiske, magtpolitiske interesser, som er meget store, ikke? Hvis man tager for eksempel, hvem er verdens 10 største multinationale selskaber, ikke? Så er det Walmart, en kæmpestor detailhandelskæde, som kører varer frem og tilbage over hele USA. De 9 andre, det er 6 olieselskaber og 3 bilfabrikker. Prøv ligesom at lave CO2-regnskab for dem. De er afhængige af fortsat CO2-udledning. Det vil sige, at man kan sige det tilsvarende på det nationale plan, hvis vi kigger på de lande, på de 5 lande, som ligesom kreerede den der Københavnsdeklaration, ikke? Så er, kan man sige, Kina og USA og Indien, det er de 3 største kulproducenter i verden. Sydafrika er den 5. største. Og det siger jo et eller andet om, at det var ikke, det var ikke bare, kan man sige, forhandlingsteknisk, der er et eller andet, der de kan. Det var jo nogle massive interesser, som i sidste ende satte sig igennem og siger, vi har en fælles interesse i, at vores interesser ikke bliver angrebet. Så det gælder både på det økonomiske plan, og det gælder også på det magtpolitiske nationale plan, at vi er nødt til at opbygge en bevægelse, som faktisk kan matche altså have en samfundsmæssig magt, som kan matche de 10 største multinationale. Vi kan tage AP Møller herhjemme, ikke? Den absolut største danske kapitalist, ikke? Som har 3 hovedforretningsområder, ikke? Det ene, det er containerflåden, ikke? Det andet, det er Nordsøolien. Det tredje, det er hans detail, altså hans mini-Walmart, ikke? Den supermarked. Alle de 3 forretningsområder, og det er, så vi ved, dem der kender historien om operaen, ved, kan man sige, at adgangen fra AP Møllers direktionskontor til statsministeriet og alle mulige andre ministerier, den er meget direkte og uformel.
De har en enorm indflydelse på alle de her planer. Så det vi skal, det er, at vi skal opbygge en bevægelse, som er i stand til at matche den magt, som de interesser besidder. Og det betyder, at, kan man sige, at vi er nødt til at bygge noget op, kan man sige, på national plan, på et mere lokalt plan, som kan sikre, kan man sige, to ting i virkeligheden. Dels, kan man sige, for uanset der kommer en aftale eller ej, at der faktisk sker reduktioner. Altså, det tror jeg, det er meget essentielt ting. Men også for at sikre, at Lars Løkke eller hans mor på hotel, at Lars Løkke eller hans ligesindede ikke, kan man sige, omkostningsfrit kan gå fra det næste topmøde. Altså fordi man kan sige, et eller andet sted, så har han måske fået nogle riser i lakken. Men i realiteten, så har det jo ikke haft de store politiske omkostninger indtil nu i hvert fald. Og det samme gælder jo realiteten af i hvert fald alle de store landes magthaver. De er ikke. Vi er nødt til at ligesom bygge en bevægelse, som sikrer, at de kan få lov til at gentage. Hvis man sådan skal prøve at sige kort lidt omkring, altså det globale spor, der kan man sige, der er oplagt COP16 i Mexico, i Cancun, i november-december. Jeg tvivler måske på, at der er så mange fra Danmark, der tager til Cancun, men der var heller ikke alle, som lavede aktivitet omkring COP15, som var i København. Altså der foregik en masse af demonstrationer alle mulige andre steder, og selvfølgelig skal vi også være på banen, når der er COP16 i København. I Mexico skal vi også være på banen i København. Det tror jeg sådan set er rimelig oplagt. Der bliver her i april bliver der et People's World Conference on Climate Change and Mother Earth's Rights, som er meget kan man sige, det globale climate justice dagsorden, som får en, kan man sige, et globalt, et verdensomspændende mødested. Jeg tror, at det bliver pænt stort, og at det i hvert fald kan være med til at sætte en anden. Skal jeg vente ud efter? Ja, undskyld. Jeg tror, at det kan sagtens blive en vigtig milepæl til at formulere videre i det spor, som Klimaforum-erklæringen i virkeligheden i høj grad har sat de første streger i. Så ved vi ikke præcis, hvad der sker i Bonn i juni. Altså meldingen fra, kan man sige, de tyske NGO'er er sådan lidt, ja, vi ved ikke rigtigt og så videre, ikke? Og vi ved heller ikke, hvad status i realitet det der COP15,5, eller hvad det nu kommer til at hedde, i Bonn kommer til at være. Men altså, det er i hvert fald geografisk tættere på, så vi skal nok holde lidt øje med det, og så se, hvad det er, ikke? Så ved jeg, at der arbejdes på en international aktionsdag en gang i efteråret, formentlig i oktober. Det var i hvert fald sådan på det opsamlingsmøde, der blev holdt efter Klimaforum, efter topmødet, var det noget, der var sådan bare en bred enighed om. Altså, jeg nævner det bare, jeg vil ikke gå ind i det, fordi mange af tingene er også rimelig usikre. Men det kan man sige, det er lidt at fortsætte i det samme spor, og det skal vi også gøre. Når vi kommer så over på det nationale spor, så bliver tingene lidt mere komplekse, fordi så bliver det også meget konkret, og det bliver meget mere forpligtende, kan man sige. Fordi man kunne sige, at den positive side af det er, at jeg hører i hvert fald rigtig mange af NGO'erne sige, jamen nu må vi rette krav mod den danske regering. Og det tror jeg, det tror jeg er en vigtig ting, at det er den vej, vi kigger. Spørgsmålet er, hvad det er for nogle krav, vi så skal stille. Altså jeg vil sådan komme med nogle få forslag, ikke? Altså man kunne sige 10% reduktion i 2010, det er sådan, det rimer næsten, ikke? Man kunne sige stop for indrigsflyvning, man kunne sige 80 km på motorvejene, man kunne ligesom lave sådan nogle kampagneagtige ting omkring noget meget konkret. Eller man kunne også sige kampagne for en klimalov, eller man kunne sige kampagne for for nogle massive investeringer i vedvarende energi. Fordi altså, uanset hvad man med alle mulige små initiativer, så kan man sige, at der er en stor klump i det her. Det er, hvis ikke der sker massive investeringer i vedvarende energi og hurtig udfasning af kul, olie og gas, jamen så får vi ikke den reduktion. Altså så simpelt er det. Det er ren naturlov, det her. Ikke? Men jeg tror lidt, pointen er, kan man sige, det er egentlig ikke, hvad jeg kan ruste op med af gode krav. Pointen tror jeg meget mere er, at vi skal sige, på den ene side skal vi prøve at skabe det rum
hvor de forskellige organisationer, som ligesom vil melde sig på banen, at de kan komme til at snakke sammen. Vi er nødt til at fortsætte den dialog, der har været både op til Klimaforum og op til 12. december. Men det andet, det er, at vi ikke bare ender i snak. Det er, at vi er nødt til at sige, at vi er nødt til at sætte gang i nogle kampagner, og det kan godt være, at initiativet kommer fra en bestemt organisation omkring en klimalov, eller hvad det jeg, eller om det kommer gennem med flere organisationer på sammen. Det er jeg sådan set lidt kold overfor. Jeg tror bare, at vi må erkende, at miljøorganisationer og andre mere politiske organisationer osv. har ligesom også stået i hver sin lejr og har stået, om vi skal promovere MS eller NOA, eller hvad det nu er, vi gerne vil promovere. Men jeg tror lidt det der med at, ligesom, at blive ved med at hamre på og sige, at vi kan langt mere sammen end hver for sig, at det kan bringe os videre. Men jeg tror også, det er vigtigt at sige, at det løses ikke ved bare, at de her organisationer går sammen. Hvis ikke vi rækker ud, altså mit gæt er, at 3/4 af dem fra Danmark bare, der deltog på demonstration, de var ikke medlem af hverken NOA eller MS eller hvad ved jeg. De kom alle mulige andre forskellige steder fra. Og plus, at de organisationer til sammen er ikke i stand til at matche den magt, vi er op imod. De multinationale, både herhjemme og internationalt. Vi er nødt til at tage den udfordring op, som først og fremmest handler om at få fagbevægelsen med. Og så vil jeg godt, at folk siger, specielt hvis man har været lang tid i en miljøorganisation, fagbevægelsen, de er fandme ikke fremme i skolen. Det kan man kun sige, det er de ret i. Men vi kan også sige, hvis ikke vi får fagbevægelsen med, får vi så de forandringer, som vi vil have. Så der tror jeg lidt, at vi er nødt til at ligesom opsøge dialog med dem, prøve at finde ud af, hvor er det henne. Fordi det er også noget med at sige, hvis vi skal have nogle kæmpe store strukturelle omforandringer i samfundet, så får vi det altså ikke uden at få de folk med, som faktisk bliver en del af det. Det betyder jobsikkerhed for eksempel. Det betyder at pege på, at hvis der skal afvikles nogen form for industri, så skal det etableres noget andet. Og det jeg vil runde af med at sige, at den britiske Campaign Against Climate Change, de har nu holdt 2 konferencer for faglige aktivister omkring klima, som der har deltaget en 300-400 eller sådan noget størrelse i verden. Det tredje har holdt jo her i marts. Og det tror jeg ligesom, altså, og det er jo ikke fordi det er bare grøn enighed, vel? Men det er nogle vigtige diskussioner at få taget, og der er faktisk det gør, at du får rundt omkring en række faglige organisationer, får du en række folk, som faktisk er bannerfører for, at det her det er også et vigtigt fagligt spørgsmål. De er også i gang med at lave en kampagne, der hedder 1 million klimajobs nu, som de allerede har udgivet en pjece omkring, og som der kommer en større rapport om, men som sætter gang i de her diskussioner. Og den udfordring tror jeg ligesom, vi er også nødt til at tage herhjemme. Så for mig, der ligger håbet i, at vi faktisk står med nogle resultater på vores side, ikke fra Bella Center, men på vores side efter topmødet. Og jeg synes, at det er vigtigt at minde om, som Stig lige røg ind omkring, nemlig OUA, at vi har faktisk kunnet gøre det før. Fra 1973 var der flertal i Folketinget, var Dansk Industri, fagbevægelsen, enige om, at der skulle indføres atomkraft i Danmark. 10 år senere havde der været en massiv folkelig mobilisering. 100.000 vis har faktisk været aktive i den proces. Der blev det, kan man sige, gjort politisk urealiserbart. Vi står for en langt større udfordring end indførelse af atomkraft i Danmark, og vi står med en udfordring, som også er global. Men den måde at organisere på, den måde at bygge netværk og bygge alliancer på kryds og tværs, have en seriøsitet omkring, kan man sige, de videnskabelige ting, som vi også kan lære fra OUA, det tror jeg er den vej, vi kan kigge. Vide, at vi har kunnet gøre det før, så kan vi sgu også gøre det igen. Tak.